video. I dag der er jeg Alba med. Hej! Og igen så skal vi taste noget slik fra normalt som Let's komme i gang! Og så har vi det her cotton candy fra normalt, Så vi skal prøve at smage. som kan du det lige? Den er vist lidt svær. Ja. Jeg tror, hvis jeg finder den rigtig godt op, så det her. Det kommer til at tage lidt lang tid, men ja. Den er sådan hård. Ja. Det er nok så kan du åbne det fra den anden ende. Okay, så kom den. Og det ser simpelthen sådan her ud. Ja, så let's go. Jeg starter med at smage det der. Det er sådan rigtig meget jordbær. Ja, jeg vil rate det en 8 ud af en 10. Hvad med dig, Rosa? En 10 og en 10. Videre til næste ting. Det er den her sodavand, der skulle være med... Den skulle være med fersken, og jeg tror, den er for Pokémon af. Ja. Ja. Og den dufter af fersken. Den smager ikke af fersken, synes jeg ikke, men den er faktisk rigtig god. Den er faktisk sygt god. Jeg vil rate en 9 og en 10. Ja, en 9 ud af en 10. Videre til næste ting. Ja. Det er de her Oreos, eller chokolade, som let's go. Jeg åbner bare lige det. Og de kommer i sådan en her lille indpakning. Ligesom de sidste gjorde, de var kommet også i sådan en indpakning. Ja. Og de ser bare åbenbart sådan her ud. Så let's Der er go. 3 heri. Det er faktisk god. Faktisk 9 ud af en 10. Det kan virkelig noget. Det smager bare Oreo, men ja. Ja. Videre til det næste. Det er de her Reese's Pieces med... Jeg ved faktisk ikke, hvad de er med, men Der er 9 pakker. Eller 6. jeg tror, der er et eller andet inde i dem. Og jeg tror, det er med mørk chokolade den her gang. Ja. Jeg tror også, at jeg vil smage den her. Ej, what the shit. Og kommer de altid i en indpakning. Og altså, de kommer i en indpakning igen. De kommer, Det dufter virkelig godt. de kommer i sådan en indpakning. Vi åbner jo lige det mit den er, og så faldt de bare ud. De ser sådan her ud. Hvad synes du? En 7 og en 10. Ja, en 20 ud af en 10. Vi tager bare lidt med igen. Videre til næste ting. Det er de her saure gummies. Let's go. Den her. Saure gummies, ligesom jeg sagde. Bare den her i kameraet. Ja. Det ser sådan her ud. Hvad? Ej, det dufter ikke godt. Det dufter ikke godt. Den skal vi have væk. Vi skal prøve hende igen den anden til bare med en anden smag. Ja. Som let's go. Jeg håber ikke, det smager af de samme. Helst ikke. Den var rent faktisk rigtig klam. Ja. Sygt. Hvorfor kan jeg? Ad. Det var den.